Goddag. I dag skal vi spille noget Slender, og det er virkelig, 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 virkelig ringe til. Sådan virkelig. Åh, du ringer mig. Åh, ja, det er rigtigt. Blinkende lygter. Jeg tror næsten titlen, den skal være. Blinkende lygter. Tag et bro. Du har ikke engang fået kæld med. Jo, det er første. Ja. Fik du første blot? Ja. Fordi jeg sjovt nok var første effektet. Så blev du første blot. Og du fik lige en effektet. Mhm. Og hvordan bruger du ikke din trick-tik eller en trick-tik? Jeg går bare rundt og ser dig i spil. Ja. Folk bare tænker. Fuck det. Wow. Så er det det. Åh, oh, prøv at se. Hvem fuck sætter en kæmpe, gigantisk metaldildo ud i en skov? Altså, det er kraftedeme med pædofil på en ny måde, altså. Kom så, børn. Prøv at se min kæmpe. Hvor fuck kan jeg ikke have været brudt? Nej, det. Tal det. Sætter mig bare her og kæmper. Må vi godt på en bruger, hva'? Nej. Blinkende lygter. Fuck, de var alle dem herinde. Åh, fuck, kig da han. Åh, seriøst, men min næse kigger bare i næsen. Jeg har fået et pace slået, jeg har ikke engang set slået noget. Den der kan ikke finde mig. Jeg fik 3 pages. Fik du ikke 5 eller 4? Nej, jeg fik 4. Du fik altså 4. Ja, men inden jeg så slet. Der kom lidt statisk. Ja. Statisk! Fuck, man. Det er den kilder. Det er helt vildt. Og ser du det der kæmpe træ der? Og hvad er det for det kæmpe træ? Fuck det. Det er en pisse, jeg tænker med det der. Synes du? Ja. Ej, jeg troede, det synes, det var sjovt. Det er det var. Nej. Åh, chok. Skal vi ikke lade stænder fuld? Jeg har set af pisse. Det er rettigt, det skal vi. Åh, god joke. Fuck, hvor er den for eksempel. Hvorfor er der ikke noget pace på? Det er der. Hvorfor er der ikke noget pace? Always walkers, no eyes. Nej, always watchers. Wow. Det danser, eller med Blinker, han har ikke nogen øje. Altså, hvad? Altså, den. Han er. Hvad er det, du prøver at få at sige? Altså, han har ikke nogen øje, og han kigger lige til. Pas, hvad? Pas. Det er det, der er det værste. Aaaaaaah! Jeg ved det, jeg kan det kan. Sportsmæt som. De er badass. Aaaaaah, lad være med den der røde. Nej, det er bare fordi, at jeg hele tiden kigger mig bagud, i stedet for dig. Det bare. Nej, jeg vil ikke. Jeg kigger mig ikke bagud. Simpelthen er der fordi. Han er der jo helt 100%. Nej, nu bliver han. Han var ikke. Lige når jeg prøver at understrege en pointe der ikke. Yeah. Han er der 100%, så er han der ikke. Tak, Stander, dø en grøn. Leave me alone. Ja, det er lige. Jeg prøver. Det er dig, Stander. Efterfølger der mig, men hvad sker der? Det er ham, der er fucking pedofil. Gå væk fra mig. Ja, det er dig, Stander, der runder efter mig. Hvad sker der? Det er dig, der pedofil. Det kan vi jo ikke arbejde med. Åh, er langt væk fra dig. Og nu bliver han i huset. Åh, jeg skal nys, men hvad sker der? Hvad nys? Nej, ja. Hvad kæft, du nyser, hvad det der er, men nyser. Ja, min far, han siger Tuborg, og han nyser. Tuborg! Det er sgu endnu, Tuborg? Tuborg. Det er virkelig sjovt. Så bare fordi han er død, som han har været. Tuborg, det var fint, elsker. Hvad sker der lige for det der? Er det stadig grønt, eller er det blot? Er det så ikke sådan, det er på den mørke?
Nu sætter jeg base. Oh, så er jeg på 4, når man tager eller hvad? Jo, det er sådan lidt hurtigere end mig. Nej, ikke noget sådan. Vi har fortsat, fordi du har prøvet det, når jeg så den gange før. Nej, 118, hvad er det, vi snakker om? Snakker du om den? 118? Hold da, når du bare åbnede 3. Nej, det er det er mit nummer 118. Nå. Aaaaaah! Nemlig. Aaaaah, det var dejligt, jeg kløb mig i hovedet. Den bliver aldrig skræmt, hvis den er uge. Uge, så har jeg 5 paces nu. Hvad siger du om det her? Nej. Aaaaah, jeg kan ikke lide den. Var du dum, mand? Hvad sker der? Okay, mand. What the fuck? Okay, lille. Aaaaah, hvor gik jeg den på vejen, inden jeg kunne ikke se ham? Hun fandt her også til en mur ude i en skov. Hå, det er det er den der tunge. Har du hørt ikke hørt, at han er verdens største troll? Har din mor ikke fået snøje? Nej. Nå, prøv at se. Hvor er han henne? Nej, jeg vil bare gerne have den her. Hvad er den henne her? 1973. Nej, 1937. Fuck! Fuck! Nej!